Og velkommen til Hækler og Strikker. Ja, det gør jeg. Mit navn er Marianne. I dag har jeg ligesom sidste gang lavet sådan lidt forskellige optagelser, og dem tænker jeg, at vi lige kan se her engang. Jeg synes, at det er lidt lige meget, hvordan jeg sidder, så der genskær i mine briller. Nå, men jeg kan altså bedst se, hvis det er, jeg har briller på. Jeg er blevet færdig med denne her, som jeg strikkede i det her garn fra Unique Garn i den farve, der hedder Hawaii. Og jeg har lavet lidt video, som jeg lige kan sætte ind her. Det var den, hvor det var, at jeg har strikket uden en opskrift, men jeg har valgt at sætte, ligesom jeg gjorde her i sjalet, hvor jeg har brugt det diagram, som der var på Fairy Light Cardigan. Der har jeg valgt at tage det samme diagram, altså det der lille, den del, selve det der diagram. Det har jeg valgt at sætte ind i blusen, sådan som jeg ligesom synes, det skulle være. Og jeg er blevet helt vildt tilfreds med den. Jeg synes bare, det er selvfølgelig et hulmønster, men det er ikke overdrevet hullet. Og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det er blevet rigtig, rigtig pænt. Jeg er meget tilfreds med den måde, som det er givet ud på. Og jeg ved ikke, hvorfor lige i øjeblikket, at jeg ikke rigtig kan... Jeg har ikke kunne finde nogen opskrifter, hvor jeg tænkte, ej, det er lige det. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at strikke. Og jeg har jo nogenlunde en idé om, hvad der passer mig, hvor mange masker jeg skal have, hvor osv. Så det var lige det nemmeste for mig at strikke en trøje på den måde. Ja. Jeg er kommet i gang med en stribestrømpe. Jeg kunne ikke lade være, vel? Fordi jeg tænkte, ej, jeg vil altså gerne have... En pride strømpe, så jeg har slået op i lonegarn. Der var en grå kontrast til det her sådan neon rainbow stribesæt, men jeg synes det var kedeligt med grå, og så havde jeg sådan en neon også fra Lone, som en neon pink, som der skulle være selvlysende, og den har jeg så valgt at strikke bare lige lidt med i, fordi jeg kan jo godt lide pink. Det kommer nok ikke bag på dig. Men jeg er nået hertil, og så kommer der striber ud på resten af foden. Jeg tror ikke, at jeg sætter pink ind i tåen. Jeg tror bare, at jeg strikker ud med striberne. Det tror jeg bliver helt fint. Men jeg er jo så kommet i gang med min junistrømpe i A Lonely Sock Ladies udfordring. Og det var hyggeligt nok. Altså, bare det, at garnfarverne ligesom er ordentlige, så går det hele meget nemmere. Så dem er jeg kommet i gang med. Og så talte jeg jo også om sidst, at jeg godt kunne tænke mig at finde den der helt perfekte lilla farve. Og det ikke helt var lykkedes mig. Men jeg sad så og kiggede på nettet, som jeg jo mest gør, når jeg køber garn. Og der fandt jeg, en farve inde på Knit Love Wear. Jeg kan lige sætte billedet ind fra hendes hjemmeside her. Og jeg tænkte, okay, det bestiller jeg. Og det har jeg fået hjem. Og det er den farve, der hedder Purple Soul. Jeg har aldrig prøvet at købe garn her før. Og det ser så sådan her ud. Jeg havde helt ærligt regnet med, at den var mere lilla. Jeg havde troet, at den var lidt mere som den farve, der er der. Og så er der mange steder, hvor det ligesom bare virker gråt og ufarvet. Og så det lyserøde, man kunne se på billedet, det er der ikke helt så meget af. Men
Det var i hvert fald ikke den helt perfekte lille farve, da den så kom. Men jeg skal nok få noget godt ud af den. Jeg har nogle laser fra Unique Garn i lilla. Der har jeg blandt andet den her, der hedder Lilla Syren. Den tænker jeg måske godt kan gøre noget, give noget godt til den, men måske er den lidt for lys. Jeg har også den, der hedder Mynte. Den kunne måske give lige lidt mere til. Og ellers så har jeg den, der hedder Due. Den tror jeg virkelig godt kunne give noget mere spræl i garnet, fordi der er både noget gråt og lilla og noget pink. Ja, så det skal jeg lige finde ud af, men det var i hvert fald ikke den perfekte lilla, da det var, at jeg fik det hjem. Men jeg skal nok få noget pænt ud af det. Det er slet ikke det. Jeg havde dem her inde i skabet. De er jo lilla, men ikke helt lilla. De er sådan mere, de er vel sådan gammel rosa. Men der er også noget lilat. Så den skal jeg i hvert fald også have strikket op. De er meget, meget smukke. Og der har jeg en lace, der hedder Ærteblomst. Jeg tænker, at jeg skal have strikket ind i. Det tror jeg altså kunne blive rigtig pænt. Det er da helt ufatteligt, som jeg skal ramme den persienne hver gang. Jeg har så også dem her. Den hedder Ærteblomst, tror jeg. Ja, det er en glitter sok base. Kan man se, det glitrer? Ikke. Men den er jo også sådan lille gammel rosa. Jeg ved ikke. Ret smuk. Men nu har jeg i hvert fald tre forskellige sådan lilla-agtige, som jeg har tænkt mig, jeg skal prøve at strikke i. Og det der er virkelig knald på sølvglimret i den her. Glæder mig helt vildt. Jeg har en lilla syren lace mere, og så havde jeg jo også den, der hed Ærteblomst, sådan der. Så jeg ved ikke, om det er den, jeg skal strikke med, eller om jeg skal vælge den anden. Men det finder jeg ud af, når det bliver tid til det. Jeg har også denne her, den hedder Bjergkrystal. Den er vildt smuk. Den kunne også virkelig gøre et eller andet godt til denne her, tænker jeg. Men det er sådan lige jagten på mit lille garn eventyr lige nu. Men hvad strikker jeg så på nu? Ja, der sagde jeg jo også, at jeg skulle prøve at kigge i mine strikkebøger og prøve at se, om jeg kunne finde et eller andet, som jeg havde lyst til at strikke. Og jeg fandt ikke noget. Men jeg fandt det garn, som jeg gerne ville strikke i, og der kan jeg lige sætte en video ind her. Ja, jeg fandt det garn, som jeg rigtig gerne ville strikke af. Og det var jo så... nu skal jeg rasle. Det gør jeg lige... ja. Det var denne her fra Unique Garn, der hedder Unicorn. Og den har jeg så valgt at blande med den, der hedder Bjergkrystal. Jeg havde egentlig først sat den her sammen med en blå lace. Den har jeg ikke fået med herind, men jeg synes, at det blev for flat. Og så fandt jeg denne her og tænkte, de passer bare perfekt sammen. Og det synes jeg virkelig, de gør. Men jeg kunne ikke, jeg kiggede i mine, hvad der hedder det, forskellige bøger. Jeg kiggede i alle mine opskrifter, jeg printede ud. Jeg kiggede på nettet, og jeg kunne bare ikke finde noget, som jeg tænkte, ej, det kunne jeg godt tænke mig.
så sad jeg og kiggede på, jeg har en idé med, at når jeg ser en læge, jeg synes, der er pæn, så tager jeg et billede af diagrammet, og så har jeg det bare på min telefon. Og det havde jeg så også gjort her. Der fandt jeg det her diagram. Og det skrev jeg så over på her. Og så har jeg siddet og regnet ud, hvor mange masker jeg skal have til at starte med, og så videre og så videre, hvordan jeg kunne gøre det. Og det er så blevet til det her. Og jeg prøvede den på i går, det kan jeg lige sætte herind, så I kan se, hvordan det ser ud. Selvom jeg ikke er nået så langt endnu, så kan man da godt se, at den i hvert fald passer. Men jeg synes simpelthen, at det her garn, det bliver bare så smukt sammen. Så det er helt vildt. Så det er det, jeg strikker aktivt på lige nu, sammen med den der lånestrømpe, den skal jeg også have strikket på. Så det var, hvad jeg lige havde for nu, og så, det ved du selvfølgelig, det er jo bedømmet lige meget, jeg klipper det jo bare ind det næste video, der kommer, så kom vi lige lidt vidt omkring. Og jeg har også valgt at tage den her bluse på, fordi den har faktisk stort set siddet på mig lige siden, at jeg fik lavet den færdig. Jeg er simpelthen så glad for den. Den er bare, jeg er vild med farven. Jeg synes, den er, ja, den er bare så fed at have på. Men jeg ved ikke, om du så det, men jeg viste, at jeg var blevet færdig med min juni-stribestrømper, fordi jeg besluttede jo, at jeg blev nødt til at strikke nogle stribede strømper i juni måned. Der er jo Pride måned. Og jeg ville godt have nogle med regnbue på, og så tænkte jeg, at jeg skulle lave det der med dem, der hedder Neon Rainbow. Men jeg har simpelthen fundet ud af, den ligger sgu da lige her. Det er slet ikke det, jeg har strikket med. Det er simpelthen den, jeg har valgt at strikke med. Det var Rose Gardens Garnklub 2023. Og den hedder I Would Give You The World juni. Det er så den, jeg har strikket de her strømper i. Lige med undtagelse af denne her. Det er en selvlysende pink, også fra Lonely Sock Lady. Men ellers så er striberne sådan, som de er her i det garnnål, jeg så har valgt at strikke af. Jeg fandt så ud af, at jeg strikkede den her først, og som du kan se, så er de ikke ens. De er ikke tvillinger, de er søstre, og det er simpelthen fordi, at jeg sad bare og strikkede, da jeg strikkede nummer to, og jeg havde glemt alt om, at jeg havde lagt noget pink ind der også. Og der må jeg indrømme, der var jeg nået til midt på foden, og så tænkte jeg, og det gad jeg simpelthen ikke at lave om på. Så jeg har mine juli strømper. Jeg kan lægge en lille bitte video op her, som jeg har lagt på TikTok, fordi jeg synes også, det er sjovt at lave videoer og lægge op på TikTok. Og der er der også en funktion, der hedder autoklip, og så ligger den alt muligt tingeltangel ind i videoen, og det synes jeg skulle være meget sjovt. Men min juni strømper i A Lonely Sock Ladies udfordring er simpelthen blevet færdige. Så det er jo meget dejligt. Og det tog mig faktisk ikke særlig lang tid. Det gør det jo ikke at strikke strømper. Det er jo hyggeligt. Altså, det er bare mig, der er ampivert. Men jeg har så stadigvæk denne her, som der så hedder Neon Rainbow. Og det er endda en 120 gram. Så der burde i hvert fald lige være til to par strømper her. Det kan også være, at det bliver mine julestrømper. Nu må vi se, hvad jeg gider, når jeg når dertil. Men den ryger i hvert fald ind på hylden igen. Men jeg snakkede vist også lidt om det sidste, det der med, at jeg stadigvæk hækler karklude, fordi jeg gerne vil lave de der 100 bomuldskarklude på et år. Og jeg har ikke fået talt op, hvor mange jeg har nået, men lige i øjeblikket er det dem her, der ligger på mit bord, og de mangler. Altså hver gang jeg hækler en, så ligger jeg den bare over på. Og så får jeg ikke hæftet ender, men altså det skal jeg have gjort, fordi det er jo for åndssvagt. Fordi lige så snart, at jeg har hæftet ender på dem, så kommer der banderole på, og så kommer de ind og ligger i kassen, hvor jeg har alle de andre færdige karklude. Der var et tidspunkt, hvor jeg også solgte de hæklede karklude, men det gider jeg ikke mere. Nej, det gider jeg egentlig ikke.
Der er meget arbejde i alt det der salt. Shit, det er det gider ikke. Ja, jeg er åbenbart doven. Og sådan er det. Hvad skulle jeg mere snakke om? Jo, jeg vi har vist, at jeg havde fundet garn, og jeg havde fundet den der sådan diagrammet, jeg godt ville strikke efter. Og det er stadigvæk det, jeg strikker aktivt på. Altså nu skulle jeg også lige strikke de der strømper der, men jeg strikker stadigvæk aktivt på den her. Jeg tror ikke, jeg har nogen video, men jeg tror, jeg har nogle billeder, jeg kan sætte her af, hvordan at blusen sidder på, da jeg havde lukket af til kroppen, og lige inden jeg skulle i gang med at strikke ærmer. Og nu er jeg nået sådan her på det ene ærme. Jeg synes simpelthen, at den her farvesammensætning og garnet, det bliver bare så smukt. Og den der sådan lidt lysere lace, jeg tror den hedder bjergkrystal, den gør simpelthen, at det ligner, at der er perlemorskær. Eller det er jo så også selve garnet, der ligner det sådan lidt, fordi det er multifarvet. Men jeg synes simpelthen, det ligner indersiden af en musling. Og det er jo så perlemorsfarvet, når det er, at man kigger på det. Men det her, det er jo sådan et strik, hvor det er, at jeg skal koncentrere mig om det, fordi det er et diagram, der kører over 7 masker over 4 pinde, som der så hele tiden skal gentages. Og for at det ligesom bliver pænt, så kræver det jo, at jeg gør det rigtigt, fordi ellers vil det jo se åndssvagt ud. Men det kører sådan her. Og så har jeg jo valgt at lave raglan. Jeg strikker det uden opskrift, har jeg sagt det? Ja, fordi jeg sagde jo bare, at jeg sad. Ips, så det har jeg sagt. Men jeg kan godt lide, når der er raglandudtagninger. Det kan godt lide den facon, det giver på blusen. Og yes. Jeg synes, at det bliver rigtig fint. Altså, det var lige det, jeg havde brug for. Noget, jeg skulle koncentrere mig om, men alligevel noget, der ikke var for svært. Og det blev det her. Det blev lige det. Og det betyder så også, at det her, det tager mig lidt længere tid at strikke, fordi at jeg skal koncentrere mig så meget. Det er ikke bare at sidde og strikke ret og strikke ret og strikke ret. Og så får jeg også, jeg kan godt mærke det i mine arme. Og især min dårlige højre hånd og arm, fordi at den er dum i øjeblikket, så jeg har svært ved at mærke mine hænder, så jeg skal hele tiden koncentrere mig om, at jeg skal holde fast på mine pinde. Altså, det er jo rigtig vigtigt, at man ikke tæver sine pinde, når man sidder og strikker. Og det vil den her hånd rigtig meget. Jeg kan ikke mærke, at jeg holder fast på pindene, og når den så vælger også ikke at holde fast, selvom jeg jo meget gerne skulle holde fast, når jeg strikker, så tager det sådan lidt længere tid. Jeg har mistet pindene i det her, og jeg har tabt nogle masker, men det lykkedes mig at få samlet det op, sådan, så det forhåbentlig ikke kan ses. Jeg vil sige det sådan, altså hvis du står og kigger på mig, og jeg har den her trøje på, og du kan se, at jeg har lavet en fejl, så står du eddergodymende for tæt på, vil jeg godt have lov at sige. Så er det move back. Ja. Men det er bare, hvad der sker, og det vinder jeg. Altså, sådan er det bare. Det er okay. Altså, det kan jo ikke blive anderledes. Altså, jeg har en kronisk skade, og sådan er det. Det lever jeg med, og jeg er bare jublende lykkelig for, at jeg kan strikke. Og det synes jeg er rigtig fedt. Men jeg tænker også, at det er ved at være tid til, at jeg skal have trukket en vinder af tasken her bagved og garnnøglet. Og der kan jeg jo lige gøre sådan her, og så kan jeg forhåbentlig sætte en lille video ind her, som jeg forhåbentlig får optaget, når jeg er færdig her, om hvem det er, der har vundet det sæt. Og her er det jo sådan, at når man vinder noget hos mig, så skal man selv betale for portoen, og man skal selv finde ud af, at man har vundet min giveaway. Så dig, der har vundet, du skal være sød og sende mig en besked med dit navn, adresse, mobil og mail. Og så kan vi lige få fundet ud af, at du får sendt mig 45 kroner til Dao, og så får jeg det sendt afsted til dig. Du kan enten sende mig en mail på mariushygge@gmail.com eller inde på Instagram, der hedder jeg mariushygge.
eller Marius Hygge selv og sende en privat besked derinde. Det må du selv om, hvad for en af kontorerne du vælger. Det er helt op til dig. Men den glæder jeg mig i hvert fald til at få pakket og få sendt ud i verden. Og så skal vi jo også have sat i gang i noget andet. Nu har jeg jo lavet juli før, og der er nogen, der har spurgt, om jeg har tænkt mig at lave juli. Og det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig, fordi jeg synes jo, det er meget hyggeligt, men jeg synes også, at det kræver, at jeg skal have et eller andet, som der trods alt er nogen, der gider at se på. Og det ved jeg sgu ikke lige, om jeg har noget, som jeg kan finde på, der skulle være spændende. Men under alle omstændigheder, så i den næste af den her slags, jeg laver, der vil jeg lave en giveaway, og det vil jeg lige gå ind og hente. I hvert fald noget af det har jeg, tror jeg. Så kan jeg altså lige med at sidde ordentligt her, sådan, så der ikke er totalt genskær i mine briller. Jeg håber, at det går an. Men altså, jeg ved, der er flere, der har spurgt, om jeg laver videoer hver dag i juli måned. Og jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Er der noget, som du synes, at jeg skulle gøre? Er der noget, du har lyst til at se, og hvad jeg eventuelt så skulle finde på at lave? Hvis du har nogle gode idéer, så skriv det endelig ned i en kommentar. Men under alle omstændigheder, så har jeg tænkt mig at lave en giveaway i næste afsnit, hvor man kan vinde sådan en pose her, hvor der er 183 gram i, fordelt over 24 dunder håndfarvede garn i forskellige farver. Og hvis at jeg kan, eller det skal, jeg troede faktisk, jeg havde en derinde på lager, men det har jeg åbenbart ikke, så syr jeg en taske i samme fasong som den der, bare i julestof. Og der kommer nok ikke læderhang på, fordi der er ikke nogen af de symaskiner, jeg har, selvom de har kostet det hvide ud af øjnene, der gider at sy i læder mere. Jeg har simpelthen slidt dem op. Så læderhanke er nok et afsluttet kapitel her hos mig i mine tasker. Det er helt også det at sy tasker, det er jo ikke noget, jeg rigtig kan i øjeblikket, fordi min krop bare ikke vil. Men jeg kan nok godt få taget mig sammen til at få syet en lille taske i julestop sammen med denne her. Så det bliver i næste afsnit, at man kan vinde sådan en her. Jeg putter ikke de små dunder i 24 små brune poser. Så den, der vinder, kan jo så vælge, om man vil hælde dem ud og tage dem i den farve, man gerne vil have. Eller om man bare vil stikke hånden ned og tage en dunde og håbe på det bedste. Men det er først næste gang. Jeg synes bare lige, at jeg ville fortælle, at jeg havde en plan med det der. Og jeg synes jo, det var hyggeligt at lave juli sidste år. Men jeg ved det ikke. Nu må vi se. Det kræver jo også, at der er nogen af jer, der sidder derude, der har lyst til at se med og synes, at det kunne være hyggeligt. Om jeg har kigget på, hvad jeg vil strikke efter den der, det har jeg, og jeg har ikke fundet noget. Så jeg har egentlig brug for din hjælp. Jeg har brug for din hjælp til, at du strikker. Bare sådan, så jeg kan få nogle idéer, fordi at nu har jeg jo kigget i alle de bøger, som jeg også har vist et billede af der, og jeg har kigget, og jeg kan bare ikke finde noget, som jeg synes, der er lige det. Jeg har også set, at Netværk by Marke har udgivet en ny opskrift med noget hulmønster og sådan noget, men jeg synes ikke lige, den er mig. Så. Men hvad strikker du på? Hvad har du af drømmestrik? Skriv endelig en kommentar hernede. Det synes jeg kunne være rigtig hyggeligt. Og så håber jeg på, at vi ses inden alt for længe igen, hvor jeg forhåbentlig har fået den her bluse færdig, og har siddet og kigget på alle jeres kommentarer, og fået en knaldgod idé til at lave den næste bluse, som jeg håber på, kan blive i noget lille af garn. Jeg vandt jo Charlotte Hårslevs konkurrence, besat af minier, ved hjælp af det her sjal her,
Og jeg går og venter på min præmie for Ladybug-jern, så den glæder jeg mig til, forhåbentlig kan vise jer næste gang. Det er meget spændende. Jeg har købt også lidt ekstra. Når nu hun skulle sende til mig alligevel, så kunne jeg jo godt, lige så godt lige købe lidt også. Så ja, sådan er jeg. Jeg mener ikke, at det var noget lille. Nej, det tror jeg ikke. Men det synes jeg jo er meget spændende at se, hvad der kommer til mig, når det kommer. Og ja, ellers har jeg sgu bare ikke noget interessant at fortælle om. Jeg tror, jeg har en lille smule hønsevideoer, jeg lige kan sætte ind her, så I lige får lov til at hilse på damerne. Og ellers så vil jeg bare sige tak til dig, fordi du har valgt at se med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det betyder sgu mere, end du lige aner. Så ha' det godt, og så håber jeg, at vi ses snart igen. Hej! Godmorgen, Molly. Godmorgen, Stephanie. Godmorgen, Solvej. I dag er det 20. dag, at Betty, hun er skruk. Hvad så, Betty? Så i dag, der skal jeg fjerne et af de trææg, som hun ligger på. Og det vil jeg så gøre de næste 3 dage. Og så håber jeg på, at hun er ude af den, ligesom det lykkes med Molly. Men nu skal jeg lige have hende ud, fordi hun skal ud en gang om dagen og lige spise og drikke. Er du klar, skat? Så gå du bare selv, hvis du løber ved det. Så er det ind. Ja. Normalt plejer jeg at løfte hende op, men i dag der vil hun åbenbart godt selv tage ud gangen. Og så har jeg taget et af trææggene. Hvad så, din lille mokke? Ja? Jamen, jeg går ud nu, så kan du få noget at spise. Jamen, det gør jeg. Hvad så, Solvej?